Velkommen. Tak for det. Jeg har taget Per Lennart med, som er projektleder på opgaven. Ja, goddag. Hej. Velkommen. Lad os sætte os hjem, der er kaffe og æbler. Ja. Men vi vil jo gerne have lavet et rapporteringssystem. Ja. Så vi har brugt de sidste par måneder på denne her lille sag. En kravspecifikation, som I skal opfylde. Nå, jamen det ser da godt ud. Ja. Men jeg ved ikke, om jeg tænker på, om det skal være Golden Delicious eller noget med Filippa. Ja. Ja, ved du hvad? Jeg tegner lige. De sidste par år, der har vi her i firmaet, der har vi kørt med det her æblegrød. Og det går bare ikke. Fordi det er slet ikke tidsvarende nok. Så vi har rigtig stor tiltro til, at I kan løse vores behov. Ja, men Per Lennart har faktisk rigtig stor erfaring inden for lige præcis behov. Han er behovscertificeret. Perfekt. Ja, og vi vælger at prioritere alle vores ressourcer på lige præcis det her projekt. Det synes jeg sgu. Men jeg ved ikke, om vi er ude i noget med nogle madæbler. Det er måske mere spiseæbler, vi skal frem til. Altså... Er det en sprød frugtsalat, vi er ude i? Jamen, det er nemlig det. Altså, det er nemlig meget vigtigt, at det bliver en sprød løsning, ikke? Altså, vi kan ikke køre med det her æblegrød længere. Altså, nej, det går ikke. Så noget sprødt og noget jeg er sikker på, at den nye løsning... Men det skal være under denne her kravspecifikation. Selvfølgelig. Ja. Altså, jeg er sikker på, at I virkelig kan optimere jeres ledelsesinformation med det her system. Ja, men det er jo det, vi gerne vil. Ja, det ved vi, og de er for at hjælpe dig. Faktisk. Nu tænker jeg bare lige sådan lidt ud af boksen, ikke? Ja. Her i næste uge, så har vi et fyraftensmøde omkring optimering af ledelsesprocesser, som måske også godt kunne være interessant for dig. Okay. Det nye Microsoft-system understøtter faktisk næsten alle typer af frugt, så vi vil helt sikkert anbefale jer at basere løsningen på det. Godt, men det vil vi gerne have så. Men fredag, siger du? Ja. Okay. Jamen, jeg sender dig bare en lille mail med oplysningerne, og så må det være lidt godt til dagen og sådan lidt. Ja. Jamen, det vil jeg super gerne komme til. Skide godt. Fedt. Jamen, så er den jo ligesom bare lukket. Det er den. Perfekt. Den er åbnet, kan man sige. Ja, fedt. Godt. Jamen, hvis du vil sende en mail med materialet til kunden, så er det klart. Ja. Tak for et godt møde. Ja. Glæder mig til at se, hvad det bliver til. Vi ses på mandag. Ja. Hej. Så er weekend gået, og Per Lennart er rigtig godt i gang med projektet. Hallo? Hej. Skide godt, du kunne komme. Ja. Jeg har været i gang med at skitsere den første iteration, og altså, den er ikke helt klar endnu, men det er mere så, du vil se nogle af mulighederne. Jeg har taget udgangspunkt i det, du sagde om at implementere en sprød løsning. Fedt, må man kigge? Ja, selvfølgelig. Ej, hvor ser det godt ud. Det ser da super flot ud, meget sprødt. Ja. Men altså, ja. Det er ikke lige det der, vi har brug for. Altså. Nå. Fordi altså, vi har ikke nogen skåle, der passer til det der. Okay. Altså, nej. Altså, vi er jo vant til at arbejde med nogle blødere former. Ja. Nej, ved du hvad, jeg tænker, kunne man ikke beholde den der, du har lavet der, ikke? Og så lige tage sådan en her, og så lige bygge den ovenpå. Altså implementere den? Ja, altså blande det sammen. Jo, det kan man godt. Kan man det?
Ja. Det kunne da være super. Altså helt sikkert. Kan vi gøre det? Ja, men altså, så skal jeg nok bruge en uge mere. Ja. Altså, kan det lade sig gøre? Ved du hvad? Det siger vi, det kan. Det kan det, fordi jeg siger det. Fedt. Okay? Jo. Fedt. Godt. Jeg glæder mig til at se, hvad det bliver til. Ja. Fedt. Det bliver rigtig godt. Det. Ja, tak. Hej. Den sammen. Nå. Det ser sgu da meget godt ud, Nå. Kom ind. Hej, chef. Hej, Per Lennart. Godt, du kan komme. Ja. Altså, hvordan går det? Jamen, den er helt gal. Jeg kan ikke få det her design til at fungere. Og jeg har gået en uge over tid. Jeg har nok brug for noget hjælp til at komme i mål med det her projekt. Det er godt. Smager rigtig lækkert. Tak. Ja, det synes jeg. Ja, okay. Selvfølgelig ikke helt det samme. Det er så vigtigt, at vi kommer i mål med det her, Per Lennart. Det er en meget vigtig kunde. Men det er en skidegod løsning. Ja, men altså, skal jeg ringe til kunden og sige, at vi har lidt problemer? Nej, det duer ikke. Nej. Ved du hvad? Jeg har en idé. Ja. Hvis du nu tager og pakker den der ind i sådan en her. Hvad? Ja. Er den ikke flot? Mm. Hvis du putter den ind i den der, så tror jeg, at kunden bliver rigtig glad for det. Hun bliver meget glad for det. Tror du? Det er det flot? Prøv at se. Jo. Det er skide godt arbejde, Per Lennart. Det synes jeg. Du er virkelig vokset med opgaven. Nå, ja. Tak, Ja. men det Ja, går jeg ikke perfekt. på. Godt arbejde. Det er godt at se dig virkelig gøre en indsats. Ja, tak. Ja. Hej, husk din tidsregistrering, ikke? Jo, selvfølgelig. Nå, nu må jeg se at få det her lukket. Hej, Perle. Hej. Hej. Hvad? Ikke noget. Jeg læste den der mail, du sendte til mig. Nå, ja. Altså, det holder overhovedet ikke. Men altså, hvis vi nu lægger datafiler over i XML, og vi så koder beregningsmotoren om i C#, så tror jeg, at du kan opnå en meget højere megaflop rate.
Nej, jeg tror også, det bliver alt for omfattende, det der. Altså, kan du ikke bare kopiere filerne over, så vi kan få lukket den opgave? Nej, jeg kan ikke bare kopiere filerne over. Hvad vil du få ud af at kopiere filerne over? Altså, okay, du vil gerne have en simpel løsning. Du vil gerne have en simpel løsning, så kan vi godt opgradere filerne til 2008 R2, og så omkonfigurere grouperen for eksempel til en vektorskala. Men altså, det eneste, du vil få ud af det, er bare... Nej, altså, prøv at høre, jeg kigger selv på det. Jeg skal nok se på det. Jeg holder det opdateret. Jeg skriver lidt senere, eller måske i morgen. Ja, så, det er fint. Held og lykke med det der, ikke? Tak. Nå. Der er nu gået nogle dage, og Per Lennart står klar med et testsystem. Han tager på kundebesøg. Ja. Hej, kunde. Nej, Per Lennart. Så har jeg en ny iteration klar. Ja. Jeg har nok brug for noget hjælp til at få testet systemet. Ja, det skal vi nok hjælpe dig med. Men ved du hvad, jeg har lige fået den her faktura over fra jer. Ja. De her timer der, I har skrevet på, det er ikke det, vi har aftalt. Nej, men der har jo også været flere opgaver til undervejs. Så. Altså, jeg har også arbejdet en uge mere på det. Prøv at høre, jeg skal nok sende en statusrapport, så du kan få din redegørelse. Men vil du ikke lige se på det her system her? Jo, ja, det ser fint ud. Men altså, der er noget fejl her og der. Altså, du er nødt til at få tallene til at passe sammen, ikke? Du kan stemme det af op imod denne her. Fra vores gamle rapport. Op imod den her? Ja. Eller det er fra vores gamle system, selvfølgelig. Sidder og røvler med. Jeg har lige 30 minutter. Okay, det gør jeg. Ja. Ja, fint. Og så kommer jeg forbi i morgen, ikke? Og vi sætter det videre til. Ja. Ja, godt. Jeg glæder mig til at se, hvad det bliver til, ikke? Ja. Hallo? Ja. Hej. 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 Så skulle du have systemet klar til mig? Ja. Jeg glæder mig til at se, hvad det er blevet til. Ja. Hvad fanden er det? Altså, hvad fanden er det? Det er overhovedet ikke det, jeg har bestilt.